God alle sammen, og velkommen til noget mere Lego City Undercover med Folks Games i dag, hvor vi spiller med Chase McCain, som er undercover politi i denne episode her. I sidste episode her, der kom vi endnu tættere på Rex Fury, vi kom på sporet af ham, og håber på, at vi kan fortsætte det her spor her, fordi vi har kun 4 kapitler tilbage, før vi har gennemført spillet, og det er mega, mega awesome. Jeg tænker bare, at vi springer direkte ud i det, og så ses vi, når vi er endgame. Okay, kapitel 12, konstruktiv konstruktion. Vi er nået til kapitel 12, så er vi tilbage i kapitel 12. Og vi har lige et op der. Du kan fortælle inspektørerne, at jeg er kommet meget tæt på Rex. Ja, det er vi nemlig. Hvor er det sødt. Frank? Ja, jeg passer skabet med bevismaterialer for Ellie. Så du er blevet glad for Rex? Nej, jeg mente, at jeg er tæt på. Nej, for delen, Frank, han misforstår alt. Hvor er det? Byggepladsen i nærheden af Paradise Sands. Det er der han er værd. Det er hans bande. Albert Spindelrooter. Han genopbyggede mit hus efter jeg sprængte mit hus i luften, da jeg forsøgte at renovere mit hus. Vidste du at man ikke skal trække ledninger til et badekar? Ej, han er simpelthen sådan en new Frank. Fyre i en opgave derover. Sig det til Ellie for mig. Javel, herr McCain. Javel, herr McCain. Som I kan se, så er vi altså nu taget ind til byggepladsen til Paradise Sands, der hvor Rex Fury's bande, eller bande, de skulle høre til. Og der skal vi altså hen nu, takket være alle de dejlige informationer, vi har fået her. Vi tager vores helikopter derhen, den fik vi åbnet op for i sidste episode, mega nice. Vi har både lægehelikopteren, har vi virkelig flere helikopter, vi tager politihelikopteren derop. Og som ved, så er der 15 kapitler, altså hver kapitel 12, 13, 14 og 15, det er 4 kapitler tilbage, før spillet det over. Jeg ved ikke, hvor lange de sidste kapitler er. Så er der selvfølgelig også alle mulige free mode og sådan noget. Så der er også andre ting, vi kan spille, hvis det er. Men nu flyver vi i hvert fald dernede i vores lækre politihelikopter her. Dernede til den der byggeplads der, og så gætter bare på, at vi ses, når vi er dernede. Se ud til, det er lige herovre, vi skal være, fordi byggepladsen er derinde bagved. Okay, vi har fundet ud af, hvor byggepladsen er nu, og vi er på vej derind. Så er vi kommet frem til byggepladsen her, hvor Rex Fury's bande skulle holde til. Du har slukket for strømmen. Ja, lampen lyste jo rødt i relæet der. Det minder mig om. Min læge fortalte mig lige, at jeg er farveblind. Nej. Okay. Au. Du er jo dum. Ja, det tror jeg gerne på. Ind i helikopteren til hospitalet. What? Hvem skal nu dække hans vagt? Ikke mig. Jeg har planer. Nuller. Hvad så med mig? Du skal fikse et vandrør. Ikke redde verden, dumkop. Ja, okay. Du skal have en uniform. Ja, vi skal have en uniform. Hvorfor snakker jeg ham der så dumt? Din hjelm og din hammer. Han snakker mega bøde. Han er sådan rigtig... Okay. Vi finder bare mit eget, yes. Okay, vi nu kommer frem til byggepladsen her. Hvor det er, at Rex Fury's... Du skal flytte den tønde. Hvad for en tønde? Den over til den der kejle. Hvorfor skal jeg det? Hvorfor er ham der bare blevet som min chef? Hvem der er min kontaktperson her? Prøv, jeg skal finde min kontaktperson, og det er i hvert fald ikke dig, det er helt sikkert. Hvorfor skal jeg flytte den der derovre? Nej, inden døren. Jamen, den er jo... Jo, det har jeg. Hvorfor snakker jeg så sjovt? Her snakker jeg så virkelig underligt. Han bliver sådan lidt bange for ham, for at være helt ærlig. Okay, vi skulle herind. Hvad vil du have mig til at gøre herinde? Jeg tror, vores kostyme er herinde. Yeah! Vores arbejdskostyme her. Vi har låst op for Chase McCain, håndværker. Håndværkerkostyme. Hey, det var det sidste. Hvor er Rex Fury så? Nå, det er i midten. Lol, der var endnu en. Vi manglede en. Den har jeg ikke set et sted endnu. Ja. Ti stille. Nu kan vi reparere de her strømting. Det er dem, vi manglede. Dem har vi ikke kunne reparere i mega lang tid. Men nu kan vi altså reparere den. Og nu har vi fikset ting. Nu kan vi fikse ting. Det er altså ret smart. Der. Jeg kan se, der er noget ild deroppe. Jeg ved, om det er også noget, vi skal op over den. Yeah, mega cool, at vi fik gjort det. Er det dig, Jimmy? Jeg har en besked fra Rex. Han vil have dig til. Jimmy, hvorfor tror han? Jeg må videre. Okay, det var da præcist. Okay, hvorfor er det, vi hedder... Hvorfor kalder han os Jimmy? Hvad så? Ej, lol, man kan bruge den her. Ej, hvor nice. Hvor griner han, mand. Skal jeg bare hoppe på den her? Ham der, han hopper rundt. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg skal stjæle en kran. Jeg tror, vi skal bruge en farveskifter heroppe, men jeg tror ikke, vi har nogen. Vi har en lille af. Det er den standard der. Det er not the right. Ja. Okay, det er den her kasse, vi skal bruge. Han giver os hint, ham der. Den lidt bøde mand der. Mega cool. Okay, vi skal bruge den her. Vi skal lave grøn, gul, blå, rød. Okay, det kan vi godt huske. Grøn. Gul, blå, rød. Let's go. Og vi hidkalder en farveskifter. Thank you very much for that, my friend.
There you go. There's a farveskifter for os. Vi elsker farveskifterne. Okay, men jeg skal smadre den her hurtigt. Jeg ved aldrig, hvad man skal gøre, men... Hallo, hvad laver du? Okay, godt. Vi skal bygge en farveskifter her, for den skal vi selvfølgelig bruge. Det er bare, vi begynder at spille, vi har spillet det her spil så meget nu, guys, at vi kan simpelthen finde ud af det hele. Altså, vi ved alt, hvad vi skal gøre. Jo, vi hopper over her. Og så skal vi herop, så skal vi skyde på den der. Bam! Yeah! Sådan der. Hey, det er ikke en kran, men det er en gravko. Hvorfor holder bare for efter mig? Ja, godt. Bliv der. Hvad skal vi bruge den her til? Det er så spørgsmålet, hvad skal vi bruge den til? Og det er sådan en beton en. Den skal herop på. Den skal herop på. Det er sådan en betonknud, eller sådan en cement ting. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Kan jeg ikke bare køre ind her? Kør bare ind her. Åh! Nej, der er vand der. Vi skal ikke køre ned i vandet. Okay, vi skal den her vej her. Jeg tror, vi skal gøre et eller andet. Vi kører bare lige igennem alt det her. Jeg ved ikke, om det er meningen, vi skal køre i det her. Men nu gør jeg det lige hurtigt. På den her, ikke op. Hvis den her ikke kan knuse de her sten herovre, så er det sjovt. Det kan den ikke. Lol. Det var sjovt at køre damptrumlen, men har du ikke noget større, jeg kan køre? Som for eksempel... Okay, det var bare noget, du smadrer. Ja, vi skal have en kran. Ja, du skal. Betro mig med en kran. Hejseværket, hvor? Derovre, eller hvad? Nå, vi skal ned i pølen, okay. Hvorfor snakker jeg så der? Han er mega scary. Nå, prøv lige at vente lidt. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Okay, jeg tror ikke, vi skal noget med den der. Det vi skal, vi skal op her. Fordi vi skal ikke noget... Hallo, Chase, du skal op ad trappen. Tak. Vi skal have vores arbejdstøj på. Godt nok. Det vi skal nu, vi skal have lukket de der huller der. Vi skal have lukket de der huller der. Den er altså ikke særlig god til det her. Der er et eller andet her. Der er kaffepause heroppe. Vi skal have kaffepause. Mmm, kaffe. Jeg elsker bare kaffe. Især når det er Lego. Lego kaffe. Mmm, dejligt. Lidt en stor kop, synes jeg. Men så er der selvfølgelig plads til mere kaffe. Okay, vi skal gøre et eller andet her. Vi skal dreje på den her. Hvad sker der så? Så skyder vi et eller andet derop. Så er kaffepausen slut, gutter. Okay, åbenbart ikke. De kan stadig drikke kaffe af en eller anden grund. Okay, hvad er det her så? Så kan jeg trykke. Kan jeg stå på den her? Det er en elevator. Jeg fik en lastbil. Cementvogn. Mega fedt. Det var ikke engang noget med mission at gøre. Men vi fik en cementvogn. Det vil vi gerne have. Det ser så fedt ud der. Så hopper jeg rundt som sådan en kanin. Nej, det gør jeg heller ikke. Der er sådan en blå... Hvad er det her? Er det noget, vi skal bruge det her? Ja, prøv at se her. Prøv lige, vi skal trykke på et eller andet her. Prøv at se, vi kan trykke på det her. Ja, vi kan fjerne det her. Lol, det var det, vi aldrig har kunne fjerne før. Prøv at flyt dig lige. Mester, ikke hva'? Prøv at se her, vi graver den op her. Det er dem her, jeg altid undrer mig. Lol, nå, så fjerner vi vandet, fordi vi hiver vandet. Vi er åbnet for en vandkilde, jeg siger. I see what we have to do, man. Ja, jeg skal lige bruge her. Jeg skal lige have noget mere vand op der. Hvor er det smart, det her. Det giver bare god mening. Woo! Nej, det er der ikke nogen. Hvorhen er der flere af de der vandhuller? Har I set flere af dem, guys? I har nok set dem. Det er nok bare mig, der går forbi dem. Så der er noget, vi kan bryde op herovre. Der er i hvert fald noget, vi kan fixe herinde. Lad os lige prøve at gå ind og fixe det her. Jeg ved, om vi kan få et eller andet ud af det. Lad os tage vores... der er vildt lang vej over til ham her, revisionsmanden her. Men nu kan jeg få åbnet op for det her. Kører den til at blive grøn. Jeg ved, om det gør et eller andet. Måske noget med vandet. Det er ikke til at sige nu. Det tror jeg ikke, det gjorde. Måske først, fordi vi først skal åbne op her. Nå, det er brandmanden her. Vi skal åbne op her også. Der er en superklods herinde. Det er det, der er. Der er en superklods herinde. Mega fedt. Så får vi lige en superklods. Kan I lige passe på, gutter? Jeg har lige en, der er lige lidt en nødsituation herinde. Brandvæsenet skal lige arbejde. Der er ikke noget herinde. Hvorfor skulle jeg så åbne op herinde? Det kunne jeg bare af en eller anden grund. Hvad er det her? Kan jeg smadre det? Jeg tror lige, vi smadrer nogle ting, bare lige for at være sikker på, at vi ikke misser et eller andet. Vi skal have vores arbejdstøj på. Herover er der noget. Har jeg ikke ret i det? Der er noget her. Ja, det var der, men det viste der ikke. Den er en lille cheater, det her game her. Det, vi skal selv finde ud af gåderne. Hvis der er lige sådan en whoop, blå ind derop. Nice. Så skal vi bare finde den sidste. Kan I vide, hvor den er henne? Prøv lige at vente lidt. Har jeg parkeret den over her? Jeg har parkeret den her over der. Prøv at tænk på, hvis jeg ikke havde opdaget det, guys, så har det været virkelig svært at finde ud af, hvad det var, vi skulle. Okay, vi
fyre den her nu, så får vi den lavet den sidste her, så vi får fjernet vandet. Vi skal have den der blå en. Den er god. Okay, sådan. Nu skulle der gerne ikke være mere vand her. Så vi går herned. Ja, det har jeg. Sådan her. Nu hidkalder vi noget her. Vi skal se farverne. Blå, rød, gul, grøn. Det kan vi godt. Blå, rød, gul, grøn. Kan du ikke lige lade være med at snakke, dig der? Du er virkelig irriterende. Vi hidkalder et eller andet. Hvad hidkalder vi den her gang med den her maskine her? Et eller andet heroppe. Hvad er det? Delene til at reparere den. Det er smart. Smart ting. There we go. Jeg vil gerne have en kran nu. Kan du se, hvor god jeg er? Og vi gør lige sådan her. Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil bare gerne have den kran der, for det er bare det, jeg kom for. Nu skal jeg lige bygge der en lille trappe op, en sti op her, så vi kan komme op af her. Han er virkelig ikke særlig... Han er ikke rar mand, ham der. Vi skal bruge... Ja, okay. Han er virkelig irriterende at høre på. Med dynamit, okay. Ja, ikke flot, men jeg synes, han er ret irriterende karakter, han der, legit. Der er kaffepause her, vi skal have kaffe, vi arbejder hårdt. Ja. Ja, okay. Men det kunne du bare have sagt, jo. Okay, jeg er tilbage, guys. Det var ret svært at finde ud af, at man skulle åbenbart bruge det der til at trække stilet her. Det havde jeg ikke lige set. Det var nogle gange så årsager med de der små ting der. Men det er også det, der gør spillet lidt spændende. At alting bare lige til og lige sådan lige til at gøre. Så nu har vi i hvert fald fundet ud af det. Nu kan vi komme over i opbevaringsrummet, som skulle være lige her over, tror jeg det er. Så skal vi bare lige have brugt den her dør op her, så vi kan få noget dynamit. Det kan vi godt lide. Vi elsker dynamit. Ja, yeah. Og masser af mønter. Nu skal vi bare lige have vores arbejde der, dude. Så kan vi få noget dynamit. Let's go. Det er vi glade for, at vi kan få noget dynamit. Sådan der. Så vi kan komme... Kan jeg komme ud her? Okay. Sådan her. Jeg tror, vi skal hernede en gang. Så kan vi komme videre her. Det er virkelig på tide. Det var virkelig, virkelig, virkelig udfordrende at finde det der. En eller anden grund. Men jeg har nu fundet det. Og vi kan nu komme igennem her. Hvis det her, det gad at flytte sig. Sådan her. Elevatoren er gået i stykker. Nej. Ja, okay. Skal jeg tænke et eller andet klogt nu? Ja, nu skal vi nemlig gøre det der igen. Det er heldigt, at vi har fundet ud af det nu. Så er det lidt lettere for os at finde ud af. Så elevatoren er gået i stykker. Han vil gerne have, at vi reparerer den. Så derfor tager vi lige en kop kaffe inden, fordi det tager nok lidt tid at reparere, så vi må for at blive friske. Jeg har smadret alle de der sten, der var dernede, så vi fik en af de der... de der ting der. Nu har vi to af dem. Det går ret godt. Nu kan vi reparere den her elevator her. Let's go. Det er lige et par hammerslag der, så virker elevatoren igen. Det er sådan, man reparerer det hele. Jo, jeg gør. Jeg lige reparerer den. Det der. Hvor er du hen? Hvor er han hen? Oh my god. Han er sindssygt irriterende med den stemme der. Sluk i den. Hvem kan lave noget selv? Så bare jager mig, mand. Ja, du er en dumme, Jan. Det er du. Så skal vi hen og... så skal vi bruge kyllingen her. Så skal vi lige vande noget blomster, ikke? Vi elsker at vande blomster. Dyk. Yes, det er godt. Jeg skal lige hurtigt se, om vi smadrer den her. Okay, vand lidt. Kan jeg smadre den her på den her måde? Kan jeg ikke. Okay. Vi kravler op her. Jeg ved ikke, hvor... Vi skal ned her, tror jeg. Og så skal vi ud her på den her. Og hvad nu så? Vi skal prøve, at vi ikke falder ned i det hul der, tror jeg. Jeg smadrer bare lige alt nu. Jeg vil se, om vi kan se, om min for en gang skyld. Der er noget gas der i vejen. Okay, vi skal herned, tror jeg. Hallo, hvorfor ligger du og sover en sove? Her i. Nå, han ligger bare dag sådan. Ja. Jeg har masser af muskler, som du ikke har. Sådan der. Så kan vi komme forbi her, det er meget smart. Sådan der, jeg ved ikke lige, jeg tror vi skal herned en gang. Lad os se her. Hvad er det her? Noget vi kan smadre det her? Okay. Hvorfor skal du kommentere på alt, dude? Kan du ikke tige stille? Jeg ved ikke, hvorfor ham der, han er glad for at kommentere på alt, hvad jeg gør. Men han kan elske at kommentere på, hvad jeg gør. Det er sådan lidt irriterende. Dude, bare hold mund. Du er langt væk. Jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg skal ind og have den kran der. Jeg skal faktisk tjene en kran for dig, hvis du gerne vil vide det. Så blandt udenom. Ja, tak. Jeg håber, vi slapper væk fra ham nu. Der var et rør der. Lol. Okay, vi smadrer lidt det hele her. Måske er der et eller andet, vi skal gøre. Smadrer den her. Ja, vi fik en tromle. Nice, for vi får alle mulige fede biler ved at smadre ting. Det er derfor, jeg smadrede den. Jeg vidste godt selvfølgelig, jeg er så pro til det game her. Jeg vidste bare lige præcis, hvad man skulle gøre for at få tromlen XD eller ikke. Okay, hvad siger den her? Ærligt, der må da være en reservenøgle et eller andet sted. Vi skal... Det tvivler jeg på.
Jeg tabte nøglen til portskuret, og vagthunden stak af med den. Kan du ikke bare tage nøglen fra den? Ja, ja. Helt sikkert. Nå, nej, vent. Okay. Jeg vil forresten gerne beholde begge mine hænder. Ja, vi Chase McCain, vi fikser det. Hey, Woofer! Vi skal bruge nøglen. Okay, den er virkelig sur på mig. Vi skal finde kødben til den. Vi skal finde kødben til den. Vi mangler kødben. Bare jeg ikke havde spist min frokost. Ja, det siger jeg også. Jeg har lukket hunden ud af hundehuset. Jeg siger også, hvorfor spiser du også din frokost? Hvorfor ligger ham der og sover deroppe, mand? Prøv lige at vente lidt. Skal man sprøjte vand på ham der? Et eller andet for at få dem til at vågne op. Hvad skal man nøgle, når han har begravet alle de ben rundt omkring? Nej, jeg ved det heller ikke. Vi hjælper dig, bro. Vi er her for at hjælpe dig. Vi er en ægte homie. Vi går herom. Jeg ved ikke, om vi skal eller andet her. Vi smadrer alt muligt lige nu for at finde det der hundeben. Som I nok ved, så er det bedste, man gør, det er at smadre alt. Der er andet her. Kan man smadre det her også? På løbende. Lad os lige tage... Ham er han faktisk rigtig god til at smadre ting. Han er sådan en... Kan jeg ikke gøre noget med den her? Kan jeg stå om på den? Jeg kan stå om på den. Der er alt andet, vi skal gøre med de der, den der en grøn og en rød en. Men hvad vi skal gøre? Det er sikkert noget med kranen at gøre. Åh, vi skal styre kranen nu. Vi bliver kranfører i den her afsnit, det her afsnit, guys. Det er fedt. Det er mega fedt. Det er 100% vi bliver kranfører. Jeg ved ikke, om vi skal et eller andet herovre, men vi går lige herover for at gøre et eller andet herovre. Vi skal bruge vores elektrik mand her. Et eller andet, vi kan fikse her. Jeg tror, det er farveskifter, om vi kan sætte strøm til. Og så gætter jeg allerede nu, at vi bare lige så godt kan bruge farveskifteren til at skifte over til den farve. Siden den er der, så går jeg lidt ud fra, at vi skal bruge den. Hov, prøv at se herovre, den er faktisk lige her. Sjovt nok, at jeg sagde, at vi skulle bruge den, så skulle vi selvfølgelig også bruge den. Måske skal vi bruge den, måske er det bare sådan et... Okay, vi kan bygge et eller andet her. Hvad kan vi bygge her? Hvad er det her? En smiley! Lol. Vi kan bygge smiley, boys. Og vi fik låst op for Will Mills. Et eller andet, jeg ved ikke helt, hvad det var. Så det var faktisk ikke, det var ikke nødvendigt at gå derop, men det var bare sådan en ekstra feature. Måske skal vi også bruge farveskiften igen. I don't know, man. Vi kan bore her. Vi kan bore her, guys. Så skal vi åbne op for et eller andet her. Jeg ved, hvad vi finder hernede. Et kødben. Ej, okay, det gør vi nok ikke. Men vi kan bruge den til at komme op her. Inden vi gør det, tjekker jeg altså lige hurtigt alle de her ting ud her. Jeg kan bedst lige at bruge ham her til at smadre med, fordi... Hvis jeg ikke tager meget fejl, er der så ikke et spor her? Er det ikke et spor, det her? Prøv lige at vente lidt. Prøv lige, hvorfor virker det der ikke? Kan jeg stå ovenpå den og så gøre det? Nej, okay, der er ikke noget der. Okay, det var bare lige for at være sikker på, at der ikke var et eller andet, vi gik glip af. Vi har prøvet lidt at udforske banerne sådan grundigt den her gang her. I kan se, der er et eller andet her. Der er en superklods ovenover os, der er også. Mega smart. Så kan vi lige bruge den her. Og så kommer der vand op der. Og så kan vi få den her superklods her op. Boom. Det er det, vi har aldrig oplevet, hvis vi bare går videre. Det handler om at finde de der små ting der, man kan bruge til noget. Okay, lad os prøve at løbe lidt videre her. Og det er også, vi skal også bygge de her smiley'er der. Vi er tre smiley'er der, det er næste... Jeg tvivler på, at vi klarer det hele, men... Se, der er dem der sover de her trillebøger der. Der er et eller andet med dem, Men jeg ved ikke, hvad det er med dem. Hvad vi kan bruge dem til. Der er sådan en lille woofer derovre. Okay, jeg tror bare, vi går videre. Du kan se det. Der er et eller andet her, vi kan smadre... Prøv at se her, her. Der er der et eller andet her. Kan se, der er spor her. Ej, godt, der er spor. Inden vi gør det, så går vi lige herover. Går lige herover, fordi der er muligvis noget herover, vi mangler, inden vi går videre. Nej, hvad skete der? Vi er ikke sjældt kranen endnu. Okay, vi er bare ind hernede nu. Hvad er det her for noget? Total domination, boys. Jeg ved ikke, om det her er meningen. Men jeg tror, det er godt at gøre det her. Det virker ret godt. Total smart til at smadre masser af ting lynhurtigt. Det er virkelig det nye, det her. Jeg ved ikke... vi fik superklods ud af det. Mega fedt, at vi lige gjorde det. Det der med at lige tage de der sidequests, der er løbet af gamet, det er altså ret fedt. Men der er også et eller andet hernede, kunne jeg forestille mig. Kan I se det? Der er et eller andet himmelsted hernede, vi kan være. Yeah, og hvad der bygger vi her? Endnu en figur. Det er ikke en smiley den gang her. Det er Legos logo, tror jeg det var. Eller det der logo, eller dem der har lavet Lego-spillet, ved det ikke. Okay, fedt nok, så vil du også bygge det. Er der andet? Gætter på, det var det. Lad os prøve at hoppe videre herfra så. Vi skal lige have vores dejlige superklods der. Det elsker vi. Nu har vi 26.000 superklodser. Og nu går vi videre med Chase McCain her. Vi skal bruge vores sporfinder. Lad os se, hvor det spor fører hen. Jeg havde ikke gættet på, at det førte den her vej her. Men det gør det. Lad os se, hvor det fører hen. Der er et eller andet her. Er det kødben? Det er kødben. Jeg har ret i, det er kødben, ikke? Nej, hvad er det? What?
Jeg troede, der er kødben. Hvad er det her? Det er en minikran. Haha. Ej, hvor cool, mand. Kan vi bruge den? Hvad skal vi bruge den til? Hvad kan vi bruge den? Nej. Jeg skal ikke gøre det der. Hvad kan jeg bruge den her kran til? Måske jeg kan gøre et eller andet med hunden, men... Derovre. Åh, det er dem her. Det er dem her, vi skal bruge den på. Kan I se det? Det er de her små der. Ah, det giver mening nu. Hvorfor kan vi ikke grave? Men den her gravko kan godt grave. Okay. Det er mega cool. Hallo? Bak? Okay, jeg tror lige... Jeg ved ikke, hvad den graver igen, men det er fordi, at... jeg kunne ikke få den fri. Det er fordi, den her, ikke også? Den her gravkur, den kan ikke bakke. Så der har vi lidt problem. Der er fire af dem der, vi skal grave i. Der er en her også. Og jeg tror, at vi finder kødbenet i dem, når vi har gjort det med alle fire. Tror mig, jeg tror næsten, jeg har ret i, at vi finder kødbenet. Men nu får vi se. Det kan også godt være, at vi ikke gør det. Der er i hvert fald en tredje her, så jeg ved ikke, hvor den fjerde er. Den er nok et eller andet sted i nærheden. Lad os se, hvad vi får åbnet op for her. En superklods, den skal vi over hente. Den skal vi over hente. Fedt. Mega fedt, der lige var en superklods der. Og så den sidste er herovre. Vi ved, hvad der er her. Er det kødben, der er her så? Det må det jo være. Det er jo ikke rigtig flere tider, den kan være. Nej, men vi fik endnu en af dem der. Mega cool. Jeg ved bare stadig ikke, hvor kødben er. Nå, hvad kan vi gøre nu? Jeg tror, der er ikke mere at gøre her nu. Den er sådan set done. Fedt. Nu kan vi bare lige gå ind og tage den her superklods herovre. Den har vi næsten fortjent, synes jeg. Vi lige passe med, at vi ikke kunne nå den eller andet. Okay. Jeg tør med, at han kommer løbende, hvis man tilbyder ham et af de ben. Har du et ben? Jeg ved ikke, om han har et ben. Eller hvad han siger. Men måske er der et ben bag den her. Ja, der er et spor i hvert fald. Okay. Så langt så godt. Det er hvad, vi kan finde spor her. Jeg vil stadig gerne vide, hvor den sidste, den der byggeri noget er. Men det ved jeg ikke, om vi har mis. Hvor skal jeg hen? Der skal den her vej. Okay. Skal den her vej her. Down, down, da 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 da. Oh, vi gik forkert. Down, down. Og vi skal den her vej. Down, down. Har vi været her før? Vi har ikke været her før, tror jeg. Her er der spor. Der er spor her. Ikke kødben. Den her kran har bare ført mig direkte til Rex. Ja, det siger jeg også. Og det er der et eller andet herovre, vi kan gøre. Jeg ved det ikke. Jeg tror jeg ikke. Okay, lad os se her. Jeg ved ikke, om vi bare skal gå videre. Vi har i hvert fald klaret 3 ud af det. Værsgo, Woofer. Vi tager nøglen. Tag nøglen og løb. Ja, selvfølgelig har jeg det, men vi gør det faktisk ikke for din skyld. Vi gør det for vores egen skyld, bro. I'm so, so sorry, bro, at du regner med os. Men vi har sådan set gjort, at der er portskuret for det henne. Det er derinde. Oh yeah. Åh, hvis vi klarer en bane 100%, det kunne være sindssygt. Det kunne altså være sindssygt. Det er altså målet. Jeg har ikke klaret en bane 100% nu. Der er du. Hvordan kunne du? Hvordan? Ja. Jeg er Werner, hans tvilling. Nå, han har en tvilling. Scary. Nå, det er også Franks. Det er Franks. Frank kender ham. Det er nok derfor, de er lidt onde. Ja, meget gerne. Okay. Kom nu. Byg den. Ja, vi skal lige gøre noget herovre. Se herovre. Vi får 100% nu, guys. Det er 100% nu. Hvad er det, der er en and? Vi har 4 ud af 4. Det er første gang, vi har fået det i gamet indtil videre. Sådan, boys. Det kan vi godt være stolte af, det der. Det kan vi legit godt være rigtig stolte af. Jeg er i hvert fald rigtig stolt af, at vi har fået gjort det. De siger, vi skal bygge den først. Hvad skal vi bygge den af? Der skal mange klodser til at superbygge. 40.000. Are you kidding me, game? Hvordan skal vi finde 40.000? Find flere klodser at superbygge med. Hallo? Mester, du skal ikke sove. Vi skal bruge. Mester, kan du høre her? Jeg skal bruge dine trillebør til superklodser. Okay, hvordan skal jeg finde... Okay, vi kan komme herop. Der er altid superklodser i nærheden. Den giver mig det sidste. Det er derfor, vi har fundet alle de der superklodser. Det var nødvendigt, vi gjorde det. Men man plejer bare at få foræret de sidste, hvis man ikke har alle sammen. Ja, det kan jeg se. Let's go! Nu har vi nået vores mål, og vi kan bygge en kran. Let's go. Det var sådan her. Bygger vi en kran? Den er kæmpe, mand. Vi burde... Nu... Hvordan kan vi... Okay, vi stjæler en kran, som den ingen har. Nu har vi selv bygget den. Ja. Hvorfor hurtigt? Har jeg tid på, eller hvad? Burde jeg ikke styre den sådan lidt mere forsigtigt? Nu har vi kran. Vi kan kranføre, guys. Vi styrer vores egen kran. Det er altså ret cool, det her. Det er mega fedt, der. Kranfører Chase.
Wow! Det gik hurtigt ned af der. Vi skal herover, hold. Skal vi herover? Ja, sådan der. Prøv at se her, nu vil jeg lige prøve noget. Jeg skal lige prøve noget. Kan jeg ikke samle ham her op? Nå, det kan jeg ikke. Vi skal samle de her rør op her. Ja. Du er simpelthen... Du snakker så meget, du gør, bro. Prøv at se den her. Han er virkelig irriterende at høre på. Ja, bare gå. Vi har styr på det. Ja, det skal vi nemlig. Ja. Det var da ikke så slemt. Så får vi åbnet op der. Nu har vi derfor ført den her gran her. Vi er totalt bare blevet... Vi er bare byggemand Chase. Skal jeg gå ud af den, eller hvad? Jeg tror, jeg skal gå ud af den. Okay, jeg ved ikke, om vi skal... Skal vi ikke tage den og køre, eller hvad? Det er det, vi skal. Vi skal tage den og køre. Vi skal jo bruge den. Vi skal jo have den med os. Nå. Okay, vent lidt. Jeg skal lige hurtigt have... Det rigtige kostume på, synes jeg. Sådan her. Så er der ingen, der tænker over, at jeg, Byman Chase, tager den her stikker af. Ses alle sammen. Det var hyggeligt at kende jer. Så længe det nu lige varede, ikke? I var nogle rigtig søde mennesker, men jeg stjæler jeres kran nu. I'm out of here med 100%, guys. Det er fedt. Kan vi ikke køre den der? Ja, åben borden. Ja. Ja, kom så. Hvor du sjov, Jimmy. Hvad skal vi? Vi skal bruge den til at få fat i noget andet. Okay. Ja, det ville måske være en god idé, hvis jeg skal ud. Nå, vi skal slet ikke hen til Rex. Ha! Så skal jeg sgu lære det, mand. Hvordan kunne du rejse op efter det der, mand? Okay, sådan er vi har stjålet den her kran her. Hvor skal den hen? Vi skal bruge den til at få fat på noget andet. Det er Rex's spand, det her. Klart. Giv mig lige et øjeblik. Hvad er det, vi laver nu? Hvad laver vi? En skum plan. Lol. Tak. Lol. Grineren. Bliv her og se om nogen følger efter mig. Ja, det skal vi nok gøre. Nogen måske vil forsøge at snide sig ind i banden i aften. Ja, det er i hvert fald slet ikke mig. Nej da. Smiley kassen. Mød mig da op om 10 minutter. Ja, det er i orden. Vi ses, bro. Fedt, mand. Fedt. Vi er fantastisk til at forklæde os. Han er til gengæld elendig til at styre kranen. Ja, det er dumt. Wow, han er dårlig til at køre kranen. Byggeplads. Prøv at se her. Frit spil låst op. Ja, det er meget muligt. Prøv at se her. Ja, det er fint det der. Er jeg klar? Bam. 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 Let's go. Fedt, mand. Og vi har fået låst op for en masse biler her, og køretøjer og kostymer. Gå op på 100% nu. Sig den, gå op på 100%, ellers bliver sur. Nej! 99%! Lol, hvorfor 99? Hvorfor ikke 100? Er det en troll, det der? Troller det gamer lige nu, eller hvad sker der, mand? Jesus Christ, mand. 99%, hvad laver den? Hvor kan det ikke være 100%? Vi har gjort alt, mand. Lol, mega åndssvagt, man. Hvad sker det for det? Okay, vi er nu tilbage in the city. Ellie snakker til os. Vi finder snart ud af, hvor deres base er. Hvad venter du på? Min kontaktperson for Rex's bande siger, at vi først skal et eller andet op ved observatoriet. Men du kan give Natalia de gode nyheder. Hvis Rex har hendes far, så er han garanteret der. Jeg prøver. Nå, jeg vil også finde hendes far. Telefonsvarer. Jeg tror, hun er træt af, at man er henne om at lufte min hund. Så ringer jeg. Ja, det tror jeg gerne på, Ellie. Okay, guys. Det var alt, hvad jeg havde til for den her episode her. Vi må se, hvad der sker i næste episode, når vi skal hen til det her observatorie her, hvor vi skal bruge den her kran til en eller anden himmelig mission. Selvfølgelig også for at komme ind i deres base, således at vi kan finde Rex Fury, som er vores hovedmål. Guys, vi har været klar før den episode her. Vi har været byggemand Chase. Det har været mega fedt. Tusind tak for med. Husk at smække videoen her. Kæmpe stor like, hvis du godt kunne lide den, og gerne vil se mere Lego City Undercover. Og ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny og endnu ikke har subscribet, så husk at smide subscribe for at holde optaget på kommende videoer. Det var alt for den gang her. Det var Fox Games her. Hej, hej.